Så har jeg jo mine masker fra ærmet her, der sidder og hviler på en tråd, eller hvordan du nu har valgt at sætte dine masker i hvil. Dem skal jeg lige have sat på min strikkepind igen. Og så skal jeg strikke masker op her under ærmet, og der vil jeg vise dig, hvordan du undgår hullerne her i siden. Men først så sætter jeg lige mine masker på strikkepinden. Man kan gøre sådan her, hvor man ligesom strækker op i garnet her, så masken er let at løfte over. Det tager lidt tid, men er helt sikkert det værd, hvis det er, at dine masker de har fået trukket sig små. Man kan også bare klippe den her tråd her sådan ret tæt inde på, og så bare køre maskerne på sådan her. Og så med jævne mellemrum. Lige træk i tråden. Det gør du, som du helst har lyst til at gøre det. Nu har jeg fået alle mine masker på pinden, og så skal jeg strikke masker op herunder. Og for at gøre det visuelt lidt lettere at forstå, så har jeg valgt at strikke mine masker op med en strømpepind. Det behøver du altså ikke. Du kan også bare fortsætte med din pind her, og så strikke Magic Loop. Grunden til, at jeg gør det her med min strømpepind, det er for det visuelt er lettere at forstå og se bag. Først og fremmest så lader jeg min garnende her være rigtig fin og lang, fordi hvis der så kommer et eventuelt hul alligevel, det kan der nemlig godt gøre, det kommer ind på hvor meget træk der er på det du strikker og hvor tykke pinde du strikker på. Så lader jeg min ende være så lang, at jeg i hvert fald sagtens kan bruge den til at lave maskesting i begge sider, så jeg ikke skal bryde mit garn eller sætte nyt garn til og skal hæfte unødvendigt mange ender. Så den lader jeg lige være lidt. Og så for at have noget at holde i, så garnet ikke løber, så vikler jeg lige to gange rundt om højre hånds pegefinger. Og så holder jeg det ellers bare præcis ligesom jeg skulle strikke. Og så er tricket jo altså nu her, det er at gå ind og se på, at jeg har min raglanmaske her, som der går til kroppen. Den skal jeg ned og finde hernede. Det her det er mellem maskerne, det herovre det er en maske. Se her, der ligger de som sådan nogle fine vejer. Og der stikker jeg ind i denne her maske, altså masken inden i strikketøjet. Ikke den første maske, der ligger ude i de lukkede, men den første maske inden i strikketøjet. Stikker jeg ind i og strikker igennem her. Så. Og der er for nogen, der det her, det er nemmere at gøre med en hækkelnål. Så gør du bare det. Så har vi mellem masken, og så har vi en maske her. Går jeg under trådene her. Og strikker en maske op. Mellem masken. Masken. Mellem masken. Masken. Mellem masken og masken. Det er jo så den sidste, for jeg skulle strikke fire masker op. Det der sker, det er jo, at jeg kommer til at strikke seks masker op. Og det står der ikke i min opskrift. Men det er det, du skal gøre for at undgå hullet. Så skal jeg ind i masken, der ligger på samme række, som dem, jeg lige har samlet op her. Og I kan se hen her, det her. Så det er denne her maske her. Så jeg går ind i masken her. Og så skal jeg strikke igennem, uden lige at komme i kompilage med min rundpind. Det vil du ikke gøre, fordi du strikker op med din rundpind. Eller måske bruger du en hæklenål, afhængig af, hvad der er bedst for dig. Så ind i masken her. Og strikke igennem. Sådan der. Så har jeg jo så 6 masker på pinden her. Jeg skal kun have 4. Så de her to masker her, eller de her to yderste masker her, dem skal jeg jo have fjernet. Og det er det, som man også kan kalde en spontan indtagning, har jeg lige lært her på weekend med de danske strikdesignere. Så det er det, vi kalder den fra nu af, en spontan indtagning. Det jeg gør, det er, at jeg strikker den her maske sammen med den her maske på første omgang. Og denne her maske strikker jeg sammen med denne her maske. Og fordi det er inde under armen, og der er ikke nogen, der kan se noget som helst om, hvad du laver inde under armen, så er det faktisk fuldstændig ligegyldigt, hvilken type indtagning du vælger at lave. Det jeg gør, fordi jeg herover der har jeg jo strikket op, så bruger jeg jo den der, bare med at strikke en maske herover. Og så trækker jeg løs over. Sådan der. Og så kan jeg jo bare strikke rundt her. Men og herover
der kunne jeg bare, når jeg kom til dem, strikke dem sammen. Men jeg kan jo ikke fortsætte med at strikke her på strømpepinden, så har jeg for mange masker. Så jeg fører lige mine masker tilbage igen på min rundpind, så jeg fører dem over på denne her pind. Og jeg strikker jo Magic Loop, så jeg lader bare min loop være lang heroppe, midt på ærmet. Sådan der. Og så strikker jeg ellers bare derudad. Og her under ærmet, der får jeg dem lige delt, så der er tre masker til hver side. Sådan der, fordi der var jo seks masker. Og den, jeg har strikket sammen, har jeg jo hentet over for den anden, så jeg lige sådan der. Så er det midt under. Så jeg har midt under ærmet og midt for, når jeg strikker Magic Loop. Og sådan her, så er man jo ikke i tvivl om, hvornår man kommer til der, hvor jeg har strikket masker op. Det her, så jeg skal strikke de to masker sammen. Så jeg strikker lige en ret. Og her, der sørger jeg lige for at få strammet min løkke. Sådan der. Og det er ikke den snor, jeg skal strikke, men jeg skal heller ikke strikke hæften, for guds skyld, for vi skal jo bruge den, hvis der er et hul alligevel. Sådan der. Og så strikker jeg lige igen. Og så strammer jeg den lige lidt til. Sådan der. Og når den er strammet til, så kan I se, så er der måske en lille smule her. Så det kigger vi på. Det er ikke sikkert, det er der, når vi har strikket lidt, men lige nu, når man stikker fingeren i, kunne det godt se sådan ud. Så når jeg lige har strikket lidt mere på ærmet, så vil jeg vise, hvordan at du så med den her tråd kan fjerne det her hul med et meget fint lille maskestik, hvis det nu alligevel er der. Og nogle gange, så er det der bare lidt i den ene side og ikke i den anden side, selvom man har gjort det her lille trick med at hente den her ekstra maske. I kan se herovre, der er det der slet ikke. Så det er lidt forskelligt, hvordan det arter sig afhængig af, hvor meget træk der er på det, du strikker.